Hej og velkommen til Spørg Ulla. Svend ove Jensen og Hans Erik Brun spørger, hvorfor jeg mener, at Danmark får mere ud af at være med i EU, end at stå udenfor. For mig, der finder du svaret på globussen her. Danmark er et skønt, men lille bitte land. Hvis vi skal konkurrere med fremadstormende økonomier som Kina og Brasilien, så har vi ikke andre muligheder end at samarbejde med vores naboer. Vi skal handle med hinanden, vi skal forske sammen og samarbejde om at uddanne vores unge, så vi hele tiden udvikler os og bliver bedre. At være med handler også om indflydelse. I Venstre går vi ind for, at Danmark skal have så meget indflydelse på beslutningerne som overhovedet muligt. Og det får vi altså ikke ved at sidde på sidelinjen og råbe. Vi skal være med til at forme EU-samarbejdet, og vi skal også sige klart, at der er grænser for hvad EU skal blande sig i. For der er jo en klar grænse. Mere om det om et par dage. Tak fordi I spurgte. Vi ses i morgen i Spørg Ulla.